Jeg glæder mig sygt meget til fødselsdagen. Også mig, det bliver mega fedt. Jeg har så skrevet Emilie på den her. Ja, og så skrev Ida på den næste. Ja. Juna, hvad laver du? Vi har ikke mere lim. Jeg var nødt til at lukke den på en eller anden måde. Ej, jeg har faktisk allerede købt din gave. Ej, har du? Mhm. Er du ikke spændt? Jo, mega. Nu har jeg så skrevet Carla på den her. Ja, ja, det er fint. Kom ind. Her, hvad laver I nu? Vi laver invitationer til vores fødselsdagsfest. Må jeg ikke være med? Nej, gider du godt gå? Hej, Silla. Du er så irriterende. Kan du ikke det her andre søskende? Det gider jeg fandme ikke. Jeg har glædet mig til projektugen. Ja, også mig. Skal vi ikke være i gruppe sammen? Jo. Tak for mad, Esther. Velkommen. Må jeg følge hende lige ud? Ja. Farvel, Alim. Vi ses. Vi ses. Har du glemt din cykelhjelm? Nå, den er på skolen, men jeg bor på et par gader væk, så lige meget. Er du sikker? Ja, ja. Nå, okay, vi ses. Hej. Ja, hallo, det er Esther. Ja, hallo, det er. Og Ali overlevede ikke? Er Ali død? I died a little bit inside, and I lay in tears in bed all night, alone without you by my side. But if you loved me, why'd you my eyes without